Hvad så allesammen, velkommen til Krav til FIFA, velkommen tilbage til endnu flere squad building challenges på min kanal, som I kan se her, som altid. Og det var vel også til at forvente, EA har udgivet endnu en ny af de her nøglekampe squad building challenge, som der egentlig kommer hver uge, så det er ud til at bare køre med den, hvilket jeg er rigtig, rigtig, rigtig glad for, fordi det er seriøst nogle af de fedeste, fordi de er okay nemme at klare, og du får noget sindssygt godt ud af det. Vi kan se, at vi får en premium guldpakke. Vi får en premium jumbo guldpakke her, fuldstændig sindssygt egentlig. En premium guld spillerpakke for den her, premium guld spillerpakke for den her også, og så får vi 2500 mønter og en premium guldpakke for den her, sindssyge rewards, og skal vi egentlig bare komme direkte i gang. Og her er vi altså så i gang med den første af de her fire squad building challenges, som vi skal klare. Jeg starter ud med den her med Wales og Serbien, fordi jeg tænker, at det er den nemmeste at klare nok. Egentlig skal vi bare først og fremmest ind og finde Wales, som vi har lige her. Se, vi har spillere derfra. Vi har Joanne, passer perfekt den faktisk. Og så har vi en fra Serbien. Kigger bare lige, vi har spillere. Vi har faktisk en hel masse. Vi kan egentlig bare smide dem alle sammen ind. Og så kan vi lige hurtigt tjekke de andre. De andre krav, der er til holdet, fordi man skal bare have præcis tre ligaer. En spiller fra Serbien, en spiller fra Wales, og så skal det være 78 vurdering minimum, og så selvfølgelig 95 holderen. Så jeg tænker i hvert fald, vi skal helst op og bruge de her guldspillere her, fordi det skal være den rating, som det har, så det er fint nok. Lige nu sidder jeg og tænker, hvordan kan man få linket nogle af de her ting op? Fordi det, man jo kunne gøre, det var for eksempel, altså start med at have, hvis du bare har for eksempel, gør det. Lad os sige, at man gør det sådan her for eksempel. Sætter dem ind sådan her. Og så kan du egentlig bare fylde ud af Premier League-spillere på den ene side. Og så af La Liga-spillere på den anden side. Og så tænker jeg, at man bare kan smide en hvilken som helst mål man ind. Jeg er ikke helt sikker nu, men jeg finder lige hurtigt ud af det. Alright, så langt så godt. Vi kan i hvert fald se. Det jeg er gået med den ene side her, som sagt, var bare La Liga. Det jeg sådan, altså tænker, det mest vigtigste af alt gå ud på, det er at sørge for, at du får du får så mange grønne links overhovedet på den ene side, så alle spillere får fuld kemi. Vi kan se, Granado har faktisk alle spillere har grønne links til hinanden udover højre bakken og højre midten, så faktisk er det det mest ligegyldige af dem alle sammen, så det passer helt perfekt. Og på den anden side ser det således ud. Det er egentlig bare hurtigt sat sammen af spillere, jeg allerede havde i min klub. Og jeg vil egentlig nok foreslå, at jeg får selvfølgelig, som I kan se, højt nok kemi alligevel, men jeg vil foreslå jer at købe, hvis I vælger at gå med den her retning her, som jeg har valgt i hvert fald, gå med en venstreback, fra Stoke, eller en Premier League venstreback fra Holland, så Martins Indy her, eller hvad fanden han hedder, ja, Martins Indy også får fuld kemi, fordi det gør han faktisk ikke med det hold her, med mindre, at jeg har en hollandsk målmand, som faktisk kunne hjælpe på det. Vi kan lige hurtigt kigge indenunder her. Har faktisk ham her været mere. Se, vi i hvert fald se, for mig går det op. Og faktisk har alle spillere fuld kemi ud over ham her Famere her. Selvfølgelig har alle mine spillere også det her loyalty bonus på. Men jeg tænker faktisk ikke, det gør så meget, hvis du går med nogenlunde den her rute her, jeg har brugt. Fordi at der faktisk er nogle af mine spillere, faktisk, jeg tror det er faktisk tre, vi har her, der faktisk får, der faktisk får ekstra bonuskemi, fordi de har så mange grønne links. Så egentlig det her vil være den måde, jeg vil gøre det på. Kig, hvor du har en spiller fra Wales, kig, hvor du har en spiller fra Serbien, og så bare byg den ene, byg ligaen, byg fra samme liga som den spiller, du har fra Serbien på den ene side, og så byg, ud fra den liga, du har af den Wales-spiller, du har på den anden side, og så egentlig bare smid en anden målmand ind fra en anden liga. Og hvis det er muligt, så link ham op til en af forsvarsspillerne i hvert fald. Det kunne være fint i hvert fald. Så ja, den er allerede klar. Super nemt, og det burde heller ikke være noget problem for jer at klare overhovedet faktisk. Videre til næste her, hvor vi har Nigeria versus Algeriet. Vi skal have to spillere fra Nigeria, så og fra Algeriet også. Så vi starter lige hurtigt med at kigge på, hvad vi har fra Algeriet. Vi har ham her, og vi har ham her. Jeg tror faktisk, der står, ja, okay, alle spillere skal være guld minimum, så vi kan i hvert fald ikke bruge ham her. Det var en spiller fra Algeriet, og så var det også fra Nigeria. Så dem finder vi lige under her. Så vi har spillere derfra i hvert fald. Hvis vi kan finde dem, de er der. Yes. Okay, der har vi så en hel masse. Det burde faktisk ikke være noget problem. Vi smider sådan set bare alle de nigerianske spillere ind, som jeg har, som er guld selvfølgelig.
Og sådan der. Yes, og så sagde jeg faktisk, man skal bare have 95 i Holland, så det skal jo egentlig gerne bare gå op kemimæssigt. Have et eller andet, en eller anden spiller, der linker de to ligaer sammen, så det vil jeg lige hurtigt finde ud af. Så som vi kan se her, så har vi altså holdet på plads, faktisk ja, sådan her ser det ud. Alting er checked, også Holland og det hele, og jeg kan også, altså, ja. Ja, det har også en af de nemmere, fordi det her, det er sådan, jeg vil anbefale jer at gøre det også. Og meget gerne, hvis I har andre Premier League-spillere fra Nigeria og, Algeriet, I kan sagtens bruge dem. Grunden til, at jeg valgte at gøre det her, det er fordi, at altså, man har altid nogle Premier League-spillere liggende i sin klub, og hvis du ikke har, så kan du finde, altså, du kan finde dem til 400 coins på de resterende pladser. Det kan bare være guld. Du kan sådan set bare ud og investere i de her fire spillere, vil jeg anbefale meget i hvert fald, og så går dit hold op, altså ligegyldigt hvad, du kan ikke fuck det op, medmindre du har spillere ude af position, så ja. Og så lige en hurtig ting her også, altså, jeg var ude og kigge efter Moses, og han gik faktisk for mere end jeg troede, han gav for sådan, jeg tror det er 2.800 coins endnu eller sådan noget, faktisk okay dyrt det stadig, altså, det er intet problem, og altså, I kan skaffe det her hold til, måske, ja, altså jeg gav de her 1.500 for Slimani, og 2.700 for, Figuli. Mikel er heller ikke særlig dyr, og Moses er okay. Altså, man kan få det til max 10k, altså intet problem. Jeg smider bare lige Igalo op på venstre ving, fordi det gør ikke noget for mig, fordi jeg får fuld kemi alligevel, fordi så mange af mine spillere har loyalty bonus, men altså, jeg vil anbefale jer selvfølgelig at gå med de rigtige spillere på rigtige pladser, men nu gør jeg det bare lige, så vi hurtigt kan komme igennem videoen, egentlig. Så ja, 2 ud af 4 done, og jeg tænker, vi går i gang med Brasilien versus Argentina nu. 5 brasilianske spillere, 5 argentinske spillere, minimum 7 ligaer. Alle spillerne skal være guld, og så 95 i Holland. Så det vil være totalt ideelt bare at fyre en hel masse spillere inden fra forskellige ligaer. Og fordi at der er så mange brasilianere og argentiner rundt omkring i alle mulige forskellige ligaer i verden, så burde det faktisk ikke være noget problem overhovedet. Og så skal man egentlig bare have linket dem sammen. Du skal bare sørge for, at, at nogle af spillerne er fra de samme liga, altså nogle af argentinerne er fra samme liga som brasilianerne, de skal bare linke op til hinanden, så det er faktisk intet problem det her overhovedet. Så nu står vi her, og det her tog mig meget, jeg sagde lige før, det her blev meget nemt, og det viste sig så at være utroligt fucking svært faktisk. Så det jeg har gjort her, det er, at jeg vil bare lige forklare det kort. Jeg ved ikke, at der er nogen, der har bugget sig over, at jeg bruger for lang tid på at forklare det. Det beklager jeg selvfølgelig for, det er ikke, fordi jeg skal tage hele videoen op. Jeg vil bare lige fortælle jer min fremgangsmetode omkring det. Det, jeg har gjort, det er, så for at have en, jeg har bare gået efter brasiliansk forsvar sammen med målmand. Så det, du bare skal gøre, det er, at du skal have en målmand, der er fra en fuldstændig anden liga. Han skal have sin helt anden liga, den målmand. Så skal du have to brasilianske centerbacks fra samme liga. En venstreback fra en anden liga, og en højreback fra en anden liga. Så har vi allerede 4 forskellige ligaer. Så skal højrebacken sørge for at linke op til en argentiner fra samme liga som højrebacken. Og over i ved venstre side selvfølgelig skal du have en argentiner, der linker op til din brasilianske venstreback, det vil sige også en fra samme liga. Og så skal du have en argentinsk, bare en argentiner i midten, som er fra samme liga som dine 2 forsvarsspillere. Så han linker op der, han linker op med hele holdet faktisk. Og så skal dine 3 forreste spillere bare være argentiner, som er fra forskellige ligaer, du ikke har brugt allerede hernede. Så har du præcis minimum 7 forskellige ligaer. Jeg håber, det var til at forstå i hvert fald. Jeg prøvede at gøre det meget hurtigt og kort. Og det skulle meget, meget, meget gerne gå op det her. Faktisk ligegyldigt hvad. Jeg kan faktisk ikke se, hvordan det ikke skulle gå op det her. Det eneste problem, vi har lige nu, det er, hvor dyrt bliver det her. Så ja, lad os egentlig bare finde ud af det med det samme. Og således er det her hold altså også klar. Så det er 3 ud af 4, og jeg valgte så at gå med Lamella her i stedet for ham der Martinez hernede. Fordi Martinez gik for 3k, og Lamella gik for sådan 900 coins, så jeg lige skal bare gå med ham. Men egentlig, altså det kan godt være, at jeg har brugt, jeg ved ikke, altså mange af mine spillere er jo packed og så videre, så det kan godt være, at nogle af de spillere, jeg har brugt her, måske er lidt dyrere end hvad det lige ser ud til, så det kan godt være, at I skal af med mange coins, hvis I skal bruge præcis det her hold. Men I behøver ikke bruge det hold her, som jeg har brugt, men bare ligesom, altså brug samme metode. I kan sagtens gøre det med andre ligaer, I gør det med præcis de ligaer, som I kan gøre det billigst med. Altså undersøg det lidt, se om I kan gøre det billigst med. I kan også tage det, altså gøre det omvendt og tage argentinske forsvarsspillere, og så bare tage, brasilianske midtbaner angriber også. Altså det
fuldstændig samme koncept. Bare følg den metode, jeg har gjort det på i hvert fald, fordi det er en stensikker og meget, meget, meget nem måde at klare det på faktisk. Og så selvfølgelig bare finde de billigste spillere, I kan, og gøre det med. Så yes, endnu en done. Premium guldspillerpakke har vi altså hermed fået. Og så mangler vi sådan set bare den aller sidste, som er United States vs. Mexico. Okay, så det her ligner en, der godt kan blive bare lidt af en bitch at klare. Det tror jeg også, det er derfor, man får den bedste præmie for at klare den her. Vi skal altså have minimum 3 spillere fra USA, minimum 3 spillere fra Mexico, minimum 4 ligaer, og så skal det minimum være 76 vurdering, og så selvfølgelig, som altid, 95 holderen. Så jeg tænker i hvert fald, altså man kan starte med at sige, okay, minimum 76 vurdering, det betyder selvfølgelig, at vi skal bruge vores guldspillere, så den kan vi allerede tage med det samme. Og så kan vi også finde ud af, hvilke spillere vi har fra USA, hvilke spillere vi har fra Mexico. Det der med, at vi skal have minimum 4 liga, tror jeg godt kan blive lidt et problem, men jeg finder lige hurtigt ud af det. Og således er vi altså færdige med squad building challengen, som vi kan se, når jeg selvfølgelig lige har været ude og købe de sidste 3 spillere, som jeg mangler, men det var egentlig utroligt, fordi det tog mig så fucking lang tid, og undskyld mig grimme sprogbrug, men som jeg sagde i starten, så viste det sig virkelig, at det her det skulle være en fucking bitch at klare. Selvom, når jeg sidder og kigger på holdet lige nu, så er det super simpelt. Det tog mig utroligt lang tid, at ikke hvorfor jeg ikke bare så den her udgave med det samme. Det jeg egentlig bare har gjort, det er, at i højre side har jeg taget 3 spillere fra MLS, som også er fra USA. Så har vi allerede en liga, plus vi har de 3 USA-spillere, vi har brug for. På den venstre side tog jeg 3 spillere fra Mexico, som samtidig spiller den mexicanske liga. Det vil sige, så har vi vores 3 Mexico-spillere, og vi er oppe på 2 ligaer. Så nede i forsvar har jeg bare taget 4 spillere fra samme liga, og så bare sørget for, at de alle sammen fik fuld kemi. Vi skal, altså sådan set, det vigtigste er bare, at venstrebakken har et grønt link til den ene centerback, og din højrebakke har et grønt link til den anden centerback. Så er det faktisk intet problem overhovedet, og så skal du så bare have en målmand, fordi så har du hernede 3 ligaer er du oppe på nu, og så skal du bare have din målmand, som er fra samme nation som din, 2 centerbacks, men er som er fra en anden liga, og så er du faktisk oppe på de 4 ligaer, du har brug for. Det var super, super simpelt lige pludselig. Den eneste grund til, at jeg lige har gået med ham her, angriberen heroppe, det var bare fordi, at det var ham, havde allerede liggende i klubben, så jeg ønsker bare bruge ham. Men selvfølgelig, I skal nok, altså jeg tror faktisk, han går for en del af ham, altså I skal selvfølgelig nok bruge en, der er lidt billigere, bare en angriber fra USA, som spiller i MLS. Fuldstændig nemt, ser super, super enkelt ud, så ja, lad os egentlig bare få købt de 3 spillere, og langt om længe, fuldføre squad building challengen. Og således er vi altså done. Som sagt, en liga her med USA-spillere fra MLS, en liga her med mexicanske spillere fra den mexicanske liga, en liga her med forsvaret, hvor du har venstrebakken grøn link til centerbakken, og den højrebakke grøn link til din anden centerbakke, og så en målmand fra en anden liga, men er fra samme land som dine 2 centerbacks, og så går det op ligegyldigt hvad. Så yes, vi indsætter den, og vi er langt om længden. Jeg kan se, at jeg er optaget en halvanden time. Shit. Hold da kæft. Men lad os håbe, det var det hele værd. Hvis ikke, så er det stadig været sjovt at lave faktisk. Vi starter selvfølgelig bare ud med den dårligste pakke, som altid. Præmie guldpakken. Selv hvad vi får engang en rare spiller. Okay, fair nok. Well, det var da en skraldpakke at starte af på. Vi har endnu en præmie guldpakke liggende her. Lad os håbe, vi er det mindste fund. Vi får engang en rare spiller i den anden. Come on. Nå, for fuck's sake. Vi får Naldo, den forkerte Naldo. Får Fornals, Hennessy og en trupfitness. Plus 1000 eller 500 coins bonus det. Okay. Selvom vi ikke fik en rare spiller, så fik vi en trofæns og 500 coins. Det okay, det er stadig mega lort, men det er okay, I'll take it. Præmien jo gul pakke. Jeg mener det her er en 25k pakke. Jeg er faktisk ikke sikker overhovedet. Jeg ved ikke engang hvad det rigtige er for nogle pakker det her, men fair nok, vi får en enkel rare spiller, og det er Casemiro fra Real Madrid, en spiller, jeg faktisk allerede har i klubben. Fint nok, en fantastisk spiller, kan meget, meget stærkt anbefales, specielt på det hold, som jeg viste i min Budget Builders video i går. Jeg vil bare lige nævne det selvfølgelig. Får noget behandling, noget whatever, bla bla bla, så videre. Får Casemiro, jeg ved ikke, om man går for noget. Måske går han for en lille smule, sender han på transferlisten og kviksælger resten. Well, vi er igennem 3 ud af 5 pakker, det har indtil videre været der rigtig, rigtig, rigtig skidt. Lad os håbe, vi kan få noget lidt bedre her. Vi får, hvad der ligner, Adam Lallana. Okay, faktisk et fint kort. Jeg har faktisk ikke rigtig prøvet ham i år. Jeg tror faktisk, han er okay. Vi får også Coman og Mangala. Okay, se, det kan godt være, at de her spillere ikke rigtig
går for så meget, men det er faktisk allround virkelig, virkelig gode spillere, så det er okay, I'll take it. Og så har vi altså til sidst en premium guldspillerpakke her. Come on, yeah. Bare et eller andet godt i de pakker her. Vi får ikke noget stort flere. Vi får, hvad der ligner, Jack Jelke. Ah, for fuck's sake. Det er faktisk okay. Jeg er ikke typen, der plejer at rage over pakker, fordi det er bare sådan, det er. Men hold nu kæft, hvor var det nogle lorte pakker, det her. Well. Jeg vil ikke sige, at det var spild af tid, men det var i hvert fald meget, meget, meget skuffende. Men fair nok, man kan ikke få noget godt hver gang, jeg har prøvet det. Det er lidt ærgerligt, fordi jeg har faktisk fået, jeg har fået walkout af, hvad hedder det, squad building challenges packs. Jeg har fået, hvad hedder det, Scream, Chalhanoglu. Jeg har fået Mattis også. Altså, jeg har fået rigtig, rigtig gode spillere, men hver eneste gang, jeg har fået gode spillere, så har jeg aldrig optaget det. Jeg tror næste gang, så lader jeg være med at optage. Og så får jeg en god spiller. God idé, men spørg til side. Det var altså det for den her video her. Endnu en squadbuilding challenge er som sagt klar. Jeg håber selvfølgelig som altid, at I kunne lide videoen. Hvis I kunne lide videoen, så husk selvfølgelig altid at smide et like på den. Det betyder utrolig meget for mig. Hvis I er nye her på kanalen, så husk selvfølgelig også at gå ned og klik på subscribe-knappen. Og igen, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Og vi ses!